Har du noget, der skal flyttes, eller hentes, eller fragtes, eller bringes? Læs mere på freetrailer.dk. Ja, du har tillykke med sejl, Superliga. Hvad tænker du lige nu? Okay, jeg er ikke rigtig uover lige nu. Det er i dem her, vi har gjort det for. Hele sæsonen, de har været med os. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hvad tænker du nede i buret, da Andreas bakker i kassen? Jeg tænker, det er offside, det kan ikke være rigtigt det her. Hold kæft, man. Hvad skal der ske nu? Vi skal have nogle bøn. Vi fejrer det hele natten og i morgen. I tænker ikke så meget på udstrækning i restitution lige nu? Det er lort der, men jeg skal have sprudt af McDonald's. Hvad tænkte du, da du så Andreas Bakken sidste i kassen? Jeg var helt du ved, jeg havde heldig, han gjorde det. Jeg havde lige brændt den oven lige, det var dejligt. Og de sidste minutter, hvordan spillede I dem? Altså, hvor vi jo presser på? Jamen, det var bare hjertet. Det var bare hjertet, der slog ind der. Så det var bare smørt på, og så...